Det er faktisk slet ikke muligt at sætte sig for at have det sjovt. Det er ikke muligt at sætte sig for, at her på lørdag, der inviterer vi nogle venner hjem, og så skal vi have det sjovt. Det bliver måske sjovt, men man kan ikke sætte sig for, at det skal være sjovt. Man kan skabe rammerne for, at det bliver en sjov aften. Mange gange var jeg ude og undervise teams i at arbejde bedre sammen. Så opdager de, at nogle af værdierne, som de er rigtig, rigtig glade for i hverdagen, det er, at de går og har det sjovt. Så derfor bliver det noget, de gerne vil have mere af. Vi vil gerne have det sjovt. Det skal være sjovt at gå på arbejde. Man kan bare ikke sætte sig for, at det skal være sjovt. Sjov er et biprodukt. Det er et biprodukt af, at du laver noget, der er meningsfuldt. Mening består af 3 ting. Det er, at man laver noget sammen med andre, som gør en forskel. At man er sammen med andre, som man har et godt tilhørsforhold til. Og der er en eller anden god retning eller pointe i, at vi gør det her sammen over tid. Når det er til stede, så er det faktisk sjovt. Det er både meningsfuldt og sjovt. Så hvor sjovt vil du have det?